I denne video vil jeg snakke lidt om videoovervågning. Så som I ser her, så har jeg, det hedder et Arlo-kamera, man kan også få nogle andre slags kameraer, og så har jeg sådan et solpanel til det. Og det gør faktisk, at jeg ikke skal lade det her kamera op på noget tidspunkt. Nu er det hængt der det i halvandet år. Og her den anden dag, så havde vi nogen, der lige pludselig troede, at naboens grill var deres grill, så de var lige inde, og så var de lige inde og putte grillen ind i en varevogn herude bagved. Med firmabil, nummerplader og det hele. Så kunne vi jo så ringe ligesom at sige til firmaet, hov, jeg tror, I skal aflevere den her grill tilbage. Og derfor er det egentlig meget praktisk, så vi har egentlig brugt dem ret meget, de her kameraer. Så jeg vil lige gå igennem ligesom et eksempel i et andet hus på, hvordan man ligesom kan bruge det her og ligesom sætter det op meget, meget hurtigt. Så for at sætte sådan noget videoovervågning op, for eksempel, som eksempel på en udlejningsejendom eller en byggeplads, så det eneste vi skal have, det er, at vi skal have en router, og den skal have noget strøm. Man kan så få kameraerne, jeg har kameraet herovre, så man får kameraerne med SD-kort, så det vil sige, at de optager også, hvis der ikke er internet, og når der er internet. Så nu vil jeg lige samle det her, og så gå op og sætte det til. Så har jeg fået sat kameraet på der, så det ligesom filmer ned, når man går dernede. Jeg ved ikke lige, hvorfor den har en lyserød farve på lige det her kamera, men det har de andre ikke. Så ja, så det er egentlig lige en lille gennemgang med det. Man skal jo selvfølgelig også lige sætte det op til at starte med, men når det så er sat op, det kan godt være lidt bøvlet sat op, men så når det er sat op, så er det, hvis man skal ud til en byggeplads, hvis man får en ny udlejningsbolig, så er det bare ud, bup, så lige sæt stikket i stikkontakten, og så er der internet, og så er der videoovervågning, og så popper det ligesom op på ens telefon, når der er et eller andet. Det synes jeg er sindssygt smart. Det ved jeg ikke, hvad I synes. Skriv det ned i kommentarerne nedenunder. Hvis I er nye til kanalen, subscribe til vores kanal. I må også gerne skrive, om I synes, det er vil være praktisk at have det her. Egentlig kan man også få dem til at blinke, så vi har en del med, der ligesom går ind på vores ejendom, hvorfor folk render rundt på andres ejendom, men det gør de altså. Og så kan vi så se det på kameraet, og så står de bare, der er kamera, og så går de så igen. Men det var alt for mig i den her video. Tak fordi I så med, så må I bare have en rigtig dejlig dag.